naturligvis også dart på juniorniveau i Danmark. Her er vi i Assens, hvor flere juniorer er mødt op for at krydse klinker på turneringsbasis. En af disse er Nikolaj Rasmussen, som pt. Er et af landets største talenter. For det første så er det sjovt, fordi at man kommer ud og møder en masse gode mennesker. Og ja, hver gang man kommer ud til stævn, så er man sikker på, men man bliver aldrig den der bare står nede i hjørnet for sig selv og bare keder sig. Der er altid nogen at snakke med. Og, ja. Hvordan fungerer det egentlig sådan på stævneniveau og turneringsniveau her i Danmark som junior? Jo, men det er egentlig utroligt nok. Når man kommer ud til stævnet, så er der så meget hold, at man tror, det er løgn. Når man kan stå på banen i en kamp, for eksempel, og er klar til at dræbe for at vinde. Og så lige så snart man har sagt tak for kampen, så er man bare bedste venner. Altså, det er noget, man ikke oplever andre steder. Så skal jeg selvfølgelig høre dig, hvorfor spiller du dart? Altså... Jo, men altså, det startede egentlig med, at min mor, hun har altid spillet dart. Så da jeg var en 7-8 år første gang, jeg var med ude, så fik jeg lov til at prøve at stå og kaste lidt, og så blev jeg sgu vidt af det. I sin tid var det mig, der startede. Både jeg og drengenes far har spillet dart siden 1991. Så det er sådan ligesom, de er vokset op med alt det dart der. Lige fra de var helt små, har de været med ude i klubberne, når vi andre har spillet. Så det har været lige fra barns ben af, at de har været med. De fleste forældre, de sender nok deres børn til fodboldtræning eller til håndboldtræning. Hvorfor lige dart? Det er hyggeligt. Altså, vi kom med, fordi vi kom til at flytte ud til et sted, hvor der var en boligforeningsklub i forvejen. Og så tænkte vi, at det kunne da være sjovt nok at prøve. Og så er vi sådan set bare blevet med. Altså både Kasper og Nikolaj har også både prøvet fodbold og basketball og håndbold og sådan noget, men det er darten, deres hjerte, det er faldet på. Hvad er det, der sådan hænger ved? Hvad er det, der gør det så fedt at spille dart? Jamen, det er spændingen. Det der med, at man står i en kamp og har mulighed for at afgøre den, og rammer man ikke. Og så selvfølgelig menneskerne. Det er nogle pragtfulde mennesker. Dansk Dart Union er naturligvis også repræsenteret ved juniorkampene. Lone, allerførst som formand af juniorudvalget, kan du ikke fortælle lidt om junior dartscenen her i Danmark? Vi har jo en flok junior, som spiller i Danmark. Vi kan godt tænke os at få mange flere. De spiller en juniorturnering, og hvor de spiller det hver halvår og slutter det med et slutspil. Og så forsøger vi at lave en masse stævner for vores juniorer, og så har vi vores årlige dartskole for vores juniorer. Ja, kan du ikke fortælle lidt om den her dartskole? Hvad går det ud på? Det går ud på, at juniorerne de melder sig selvfølgelig til vores dartskole, og sidste år havde vi 31 juniorer med på vores dartskole. Så er vi afsted i en uge, og vi samarbejder med en klub, og i år har det været Assens Dartklub, hvor den er blevet afholdt her i Assens. Og så har vi nogle af landets dygtigste dartspillere, som er seniorer, som kommer ned og er med til at træne vores juniorer. Og de spiller dart om dagen, og så har vi nogle aktiviteter, og i år har vi været ude og køre go-kart, som var rigtig, rigtig godt. Det synes de var rigtig, rigtig fint. Så vi har på landsplan vel noget, der ligner 40 juniorer, både drenge og pigesiden samlet. Og ud af den mængde, så har vi faktisk skabt nogle rigtig, rigtig flotte resultater her det sidste år, specielt i år til EM, hvor vi kommer hjem med 15 ud af 24 mulige medaljer, tror jeg. Og det er stort for dansk dart. Vi byggede op fra 2009, der var kun 3 juniorer på landsplan, og så har vi bygget stille og roligt på her de sidste 4 år, og er nu oppe på omkring 40 juniorer på landsplan. Er det sådan, at altså, nu kan jeg jo høre, at der er en god udvikling, men fornemmer du også, at det stadigvæk går fremad her i Danmark? Ja, det synes jeg bestemt, det gør. Vi har flere potentielle topspillere. Nikolaj for eksempel på drengesiden, han er man kan sige, den absolutte topspiller, vi har tilbage nu. Ja, dig selv, du er en af de største talenter, vi har i Danmark inden for dart. Hvis du sådan skal fortælle lidt om dine største bedrifter indtil videre, og dine største oplevelser inden for dart, hvad skulle så være? Det må være, da jeg vandt DM første gang. Det er bare følelsen af at stå og kunne sige, at man er Danmarksmester. Det er noget helt specielt. Så hvad har du ambitioner om? Hvor vil du gerne hen med sporten?
Jo, men selvfølgelig. Jeg har da ambitioner om at komme over og spille med de hårde drenge på et eller andet tidspunkt, når jeg bliver god nok. Selvfølgelig, det er jo enhver dartspillers drøm. Altså, Og hvad så med landsholdsniveau? Hvad vil du gerne opnå der? Jo, men altså, det største det er jo at blive verdensmester på et eller andet tidspunkt. Men jo, selvfølgelig. Jeg vil gerne derop omkring at kunne spille med de gode.